Hej med dig. Synes du også nogle gange, at dit broderi ser sådan lidt mærkeligt og fladt og uldent ud, når du er færdig med det? Så er det fordi, det skal presses. Og det skal gøres på den helt rigtige måde, så det står flot og skarpt og nærmest hopper op af stoffet. Hvis du gerne vil lære, hvordan man gør, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Når vi er færdige med vores broderi, så skal det presses. Det skal det, fordi når vi har siddet og arbejdet med det, så er det blevet sådan helt krøllet og mast, og hvis vi har haft ramme på, så kan selve broderiet også være blevet meget fladt af trykket fra rammen. Når vi presser det, så sker der det, at alle fibrene de hæver sig og træder ligesom sådan rigtig lækkert og skarpt op af stoffet. Og det vil vi jo gerne have. For at presse vores broderi skal vi bruge et godt strygejern. De strygejern, man kan købe i dag, de vil typisk se sådan her ud. Det er et teflon strygejern, det vil sige, at det har en meget glat bund, som gør, at det ikke brænder stoffet. Og så har det en masse huller, hvor dampen kan komme ud. De nye her af dem, de har ikke nogen varmeindstillingsfunktion, hvilket betyder, at selve pladen ikke bliver særlig varm. Det er simpelthen dampen og dampfunktionen, der gør, at de er gode til at presse stof og tøj og sengelinned og sådan noget. På den måde, der minder de rigtig meget om de her industridampanlæg, som også har en teflon trykfod, og de her har så en varmeindstilling, men på grund af trykfoden, så har varmen ikke nogen særlig effekt. Jeg vil derfor anbefale, at du går på jagt i gemmerne, om det så er i loppemarkeder, eller genbrugsbutikker, eller mormors skab, og finder der sådan et her rigtigt jernstrygejern. Det har en god jernplade, uden huller i, så der er varme hele vejen igennem, og så er det ikke noget damp overhovedet. Det har, det er en varmeindstilling, hvor vi skal op på den, der hedder linned, som er den allervarmeste funktion af den. Udover strygejernet, så skal vi bruge nogle ting til at presse broderiet ned i. Man kan bruge et godt blødt håndklæde, som man folder dobbelt eller 3 gange. Men man kan også købe det, der hedder uldu, som jeg er ret glad for. Det har en glat og lækker overflade, og så kan man vælge at lægge det i flere lag, afhængig af hvor meget ens broderi puffer op. Det kan man købe i metermål i de fleste stofbutikker. Så skal vi bruge noget lærred. 2 stykker. Et til at lægge under og et til at lægge over. Det kan være et gammelt lagen eller sengetøj. Man kan også købe noget nyt, men så køb noget, der er hvidt. I skal være helt sikre på, at det lærred, I bruger, ikke smitter af i farverne nemlig. Og det vil det gøre, hvis det er en eller anden spændende farve, og det er helt nyt stof. Så lige så snart det bliver vådt og varmt, så vil det farve af på dit stof. Når jeg presser i værkstedet, så bruger jeg mit strygebræt, men man behøver ikke noget strygebræt. Når jeg er hjemme, så presser jeg bare ud i køkkenet, så lægger jeg mine remedier på køkkenbordet og presser der. Hvis I gør det derhjemme, så vær meget sikker på, at den bordplade, som I presser på, den kan tåle vand og varme, som for eksempel et køkkenbord. Det er bare så I ikke får ødelagt et dyrt mahognibord, det vil være så ærgerligt. Det lille presseklæde gøres vådt, og så vrides det godt og grundigt, fordi det skal ikke være vådt, det skal nemlig bare være fugtigt. Sådan, ud med alle de overskydende dråber. Når strygejernet er varmt, og den lille presseklud er blevet gjort fugtig, så lægger vi vores uldu eller håndklæde nederst. Så tager vi den tørre klud og lægger ovenover, og så sørger vi for, at alle lagene er helt glatte. Der må ikke være noget, der ligger og folder, fordi så vil det blive presset igennem vores broderistof. Og så tager vi vores broderi. En vigtig huskeregel er, at man presser det aldrig nogensinde fra retsiden. Altid vende med vrangen opad, så selve broderiet det bliver trykket ned i det bløde underlag. Så glatter vi det ud så meget vi kan. Hvis man har fået trukket lidt meget i stoffet, så skal man lige trække det ud. Og det kan man også blive nødt til at gøre undervejs. Hvis det er meget rynket, så gør stoffet vådt, og så spænd det ud.
så det kommer ud af sine folder igen. Hvis man har fået rynket det rigtig, rigtig meget, så er det ikke sikkert, man kan redde det, men man kan gøre det så godt som muligt. Så tager vi vores fugtige klæde og lægger over. Og igen lige sikre, at alle lagene ligger helt glatte indenunder. Sådan. Og så kører man på med det varme strygejern. Man holder strygejernet i konstant bevægelse, så det ikke kommer til at svitse stoffet. Og så bliver man bare ved indtil at den øverste presseklud her er tør, og det kan man se ved at den skifter farve. Når den er våd, så er den nemlig mørkere end når den er tør. Man skal lige presse en lille smule til, men lad være med at sådan mase helt igennem, fordi så presser du broderiet helt fladt. Grunden til, at man aldrig stryger direkte på broderiet, og at man aldrig stryger det fra retsiden, det er, at man simpelthen slår broderitrådenes fibre fuldstændig ihjel, så de bliver helt flade og maste og trætte og kan ikke rettes ud igen. Så lad endelig være med at gøre det. Der er også nogle af broderitrådene, som simpelthen ikke kan tåle den her høje varme, og det er derfor, vi lægger presseklædet imellem. Nu tror jeg, vi er ved at være der. Løfter vi vores klæde. Så kan vi se, så står det her. Helt skarpt og flot. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.